poseres, når jeg kommer. Godt, og alle holder klar. Nu kommer reglerne her. Vi siger velkommen til Gibbelkop, og jeg er Svend Sød, og jeg er jeres dejlige kommentator i dag. Og over på bane 1 har vi den fantastiske, flotte dommer, Signe Gibbelkop. Godt. Reglerne i Gibbelkop er meget simple. Vi spiller tremandsfodbold, så er man 4, som vi alle er, så har man en udskifter. I Gibbelkop, der går vi meget op i fair play, og vi skal have det sjovt, og sammenhold. Der vil være gifter herovre, som jeg går rundt og deler ud. Hvis man gør et eller andet fantastisk, der er en fed scoring, et eller andet sjovt, så kan det være lige pludselig, at jeg kommer giffel, og så skal hele holdet over have en giffel. Og det kan også være, mens man spiller, så man må skifte til at løbe ud, en af gangen lige få sin giffel, hurtigt ind i munden, og så spille videre. Det er rigtig vigtigt, når vi har den her lille bane, at vi passer lidt på hinanden. Som sagt, ude ved nogle af banderne, der sidder de ikke helt ordentligt. Så ude ved banderne skubber vi ikke til hinanden. Er alle med på reglerne? Vi spiller i 5 minutter ad gangen. Alle med på den? Super! Og dommeren vil fortælle over, hvem der skal spille på halv 1. Om 2 sekunder, hvad sker der? Godt. På bane 1 skal vi se. Team Slamstav mod FC Surbrus. Og på bane 2, der skal Team Bremsespor ind og forsvare jer mod Bolden FC. Og så har vi Tværstillet Myg. I sidder over i første runde.